Og så er vi kommet til ASICS International her på FESPA i Berlin. Som I kan se bag ved mig, så kører deres CNC-fræser på fuld skrald. Og generelt for ASICS, så har de mere end 20 års erfaring med at fremstille fantastiske CNC-fræser. De er utrolig kvalitetsbevidste, og en af deres helt store fordele er, hvor alsidige mål de kan levere deres fræser i. Så uanset om du har et lille værksted og har brug for at håndtere mindre emner, eller du har masser af plads, eller du har behov for at håndtere kæmpe store plader, så kan du få en fræser, som passer til de standardmål, du har brug for, for at være mest muligt effektiv. De fræser i alt, hvad du kan komme i kontakt med. Så du skal endelig sørge for, at vi har et udvalg på vores hjemmeside, hvor du kan læse mere om de enkelte modeller. Så gør endelig det, og husk ASICS, hvis du gerne vil have en ny CNC-fræser.